Jeg hedder Ryt, jeg er konservator, og jeg vil gerne fortælle jer noget om Danekræ, og især om Danekræ nummer 1. Men først, hvad er Danekræ? Danekræ er alle de naturhistoriske genstande, som findes i jorden eller i havet i Danmark, og som har en stor eller en unik værdi, enten til videnskab eller til udstillinger, og bliver bevaret i et lille rum i kælderen under Geologisk Museum i København. Loven om Danekræ blev indført i 1989 i forbindelse med Folketingets revision af museumsloven, og var egentlig ment som en modhænger til loven om Danefæ, som allerede har eksisteret siden Christian den 4. i midten af 1600-tallet. Forskellen mellem Danefæ og Danekræ er, at Danefæ er en kulturhistoriske genstande, det vil sige, de er skabt eller bearbejdet af mennesker, hvor Danekræ er naturhistoriske genstande. Det vil sige alle former af dyr, planter, fossiler, men også sten og for eksempel meteoritter. Alt Danefæ og Danekræ skal omgående afleveres til staten. Men hvis du finder Danekræ eller Danefæ, så har du ret til en dusør, der svarer til værdien af det, du har fundet. Og hvad er der nu så specielt ved Danekræ nummer 1? Se, kort tid efter loven var blevet vedtaget, var der en fisker i Nordjylland, der ringede til Geologisk Museum og fortalte, at han havde fundet en meget stor klump med rav. Anmeldelsen bliver modtaget, en sag bliver oprettet, 2 medarbejdere tilknyttet og et nummer tildelt. DK1. Nu var der 2 andre medarbejdere fra museet, tilfældigvis i Nordjylland på det tidspunkt, da de hørte om denne her ravklump, og besluttede sig at kigge lidt nærmere på den, helt spontant og uanmeldt, og uden at informere museet. De ser klumpen, og de afviser den faktisk som falsk på grund af forskellige faktorer, mest på grund af form og størrelse. Vores fisker, han bliver nu sur og klager til museet, for du skal tænke på, at en klump rav på den her størrelse, den er rigtig mange penge værd. Museets ledelse sender nu i en fart de 2 tilknyttede medarbejdere til Nordjylland for at snakke vores fisker til ro. De er også meget mere politisk og tager uden at udtale sig klumpen med til Geologisk Museum i København for at undersøge denne her meget store klump. Det gør de blandt andet i samarbejde med malingfabrikanten Sadolins laboratorium, hvor der så til sidst bliver konstateret, at klumpen alligevel ikke er rav, men fernis. Hvad er der så sket? Fernisen har formodentlig stået i en olietønde, er hærdet, kunne ikke bruges mere, og under en oprydning smidt over bord. I havet er tønden rust væk. Strømmen har rullet klumpen frem og tilbage på havbunden, så den blev slæbet helt fint og glat på alle kanter, hvorefter vores fisker fik den i sit net. Og det var nemlig især formen af denne klump, som var så mistænkelig. Den var nemlig alt for rundt til at være naturligt. Og størrelsen svarede faktisk så nogenlunde til diameter på en olietønde. Og så var der også noget i farven og vægten af materialet, der gjorde, at det ikke helt rigtig så ud som rav. De 2 medarbejdere, ja, de fik en påtale. For næste gang, der skulle de altså kun bruge de officielle kanaler og lade være med at være så nysgerrige. Men DK1 bliver afvist og streget fra listen. Vores fisker, han fik ingen dusør, og nu findes der heller ikke længere et Danekræ